Ved overenskomstfornyelsen i 1925 krævede arbejdsgiverne, ligesom i 1922, lavere løn og længere arbejdstid. Til pressen sagde de, at det var nødvendigt at tage fat på arbejdsmændene. Op mod 50.000 arbejdere var omfattet af deres lockout-varsel. Mange af dem arbejdsmænd. Lockout og strejker brød ud i marts, og den 16. maj udvidede arbejdsmændene med en transportstrejke. 100.000 var omfattet af konflikten. Arbejdsmændenes formand Lyngsi havde sans for drama og offentlig optræden. Han stimulerede arbejdsmændene og deres familiers kampmod ved at samle dem på Eremitagesletten i Dyrehaven nord for København. Det blev til en sand folkefest, og Lyngsi holdt en tale, hvor han sagde: "Vi vil have adgang til at tjene så meget, at vi også kan leve og være glade. Derfor vil vi føre denne kamp så længe som det er nødvendigt, og her i den frie naturs herlige sol og under den blå himmel, lover vi hinanden at holde ud i kampen." På transportområdet begyndte konflikten at true landbrugets eksport til England. De faglærte beskyldte arbejdsmændene for at skade den socialdemokratiske regering, som forsøgte at tvinge et mæglingsforslag igennem. Det blev en pinlig affære. Regeringen beskyttede de strejkebrydere, der holdt landbrugseksporten i gang. Det var i sig selv en provokation, men værre var det, at den havde forberedt et lovindgreb mod konflikten, ovenikøbet en lov, der ville være gennemført uden afstemning i Folketinget, som var på sommerferie. Inden det kom så vidt, accepterede arbejdsmændene dog et mæglingsforslag, der gav dem lidt mere i løn, men bitterheden i forbundet var stor. Lyngsi skrev en artikel i Socialdemokraten, hvor han skarpt vendte sig mod forsøgene på at hænge forbundet ud. Socialdemokratens redaktør sagde derefter i en tale med henblik på Lyngsi, at her i Danmark behøver vi ingen pave. Bitterheden hos arbejdsmændene voksede sig så stor, at de på kongressen i september 1925 meldte sig ud af de samvirkende fagforbund og blev ude i 5 år. Kvindeligt Arbejderforbund havde også været inddraget i konflikten, og i forbundets 25-års jubilæumsskrift fra 1926 skrev formanden af Vilda Andersen: "Konflikten havde tydeligvis arbejderklassens stærke modstandskraft over for arbejdsgivernes brutale overfald. Vi tror, at vores medlemmer var besjælet af den tanke, at for at føre kamp må vi løfte i flok, og at enhver gerne vil være med til at hele de sår, kampen har slået."